NAB 2017. Her et kinesisk kamera, som minder uhyggeligt meget om GoPro. 4K, op til 120 frames per second og til $300. Jeg vil sige, det er cirka samme prisleje, som GoPro ligger i. Kvaliteten virker umiddelbart rigtig overbevisende. Bag mig, der kører en film. Det kan jo selvfølgelig svært at bedømme på den her måde, men det er en 4K-optagelse, 120 frames per second. Når man sådan har fat i kvaliteten, eller har fat i kameraet, så virker det virker rigtig gedint. Menusystemet virker som om de er en copy-paste af GoPro, men det er jo heller ikke så ringe endda. De laver også droner og stillbilledkameraer, som ser okay ud. Altså, vi er nok ude i et kopifirma, men det gør det jo ikke nødvendigvis uinteressant. Men ja, jeg synes, de er ved at holde øje med. YK hedder de. Om de har en dansk distributør, det har jeg simpelthen ikke fundet ud af. Men det kan man jo kigge efter. NAB 2017.